Holger bliver født i 1898 nord for København. Han har en bror og to yngre søskende. Faren er drikfældig, hvilket betyder, at han drikker alt for meget. Mor tager sig af børnene, men er rigtig dårlig til at gå rent i hjemmet. Når faren er beruset, straffer han drengene meget hårdt. Drengene kommer aldrig forberedt i skole, altså har aldrig lavet deres lektier. Måske fordi der ikke er nogen, der hjælper dem derhjemme. De er overladt til sig selv. Når de ikke er i skolen, render drengene rundt og laver grove drengestreger, f.eks. smadret i vinduer. Der er ingen, der holder øje med dem. Drengenes lærere er bekymrede og fortæller, at drengene er uden opsyn og render rundt og gør, hvad der passer. De mener ikke, at drengene er ondsindede, men at det måske nok mere er, fordi de ikke får opmærksomhed hjemme. Foreningen 1837, som er en forening skabt af københavnske dommere, der vil hjælpe børn, inden det går helt galt. Vurderer, at drengene vil kunne udvikle sig positivt, hvis de anbringes uden for hjemmet. Samtidig med, at Holger anbringes på iagttagelseshjemmet Roskilde Hvile, anbringes hans bror på Orø optagelseshjem, og søstrene bliver hos forældrene. Holger er i Roskilde i 8 måneder, inden han kommer i pleje på Sydsjælland. Holger kommer i pleje hos en gårdmand, hvor han skal arbejde. Når man kom i pleje i 1915, betød det blandt andet, at man skulle arbejde. Han er i pleje frem til efter sin konfirmation, hvorefter han bliver sendt på opdragelseshjemmet siden Ingård. Vi ved ikke hvorfor, men noget må være gået galt på Sydsjælland. Imens Holger opholder sig på siden Ingård, stikker han af sammen med en kammerat. Drengene stjæler en cykel, imens de er på flugt. Det kommer til at betyde, at han bliver sendt videre til et sted, hvor der er endnu strammere regler. Holger kommer til Bryskovborg. Her er han omkring 3 år. Han tager på flugt 2 gange, hvor han efterlyses af politiet. Holger flygter nok, fordi han ikke synes, det er rart at være der. Og det måske er hårdt at være der. Hverdagen på institutionen er præget af hårdt arbejde og strenge regler. Som voksen ryger Holger flere gange i fængsel. Han bliver blandt andet dømt for bedrageri og afsoner en dom i Nyborg statsfængsel. Flere år efter dømmes han for vold mod politiet og gadeuorden. Gennem sin ungdom og sit voksenliv bliver Holger indlagt på flere forskellige arbejdsanstalter. Blandt andet Saxenhøj og Fattigkonen i Svendborg. Han flygter også flere gange fra disse institutioner. At være indlagt på en arbejdsanstalt betyder, at man er spærret inde. Han er på Saxenhøj i 1921, og i vinteren 1922-23 melder han sig selv og bliver indlagt på Fattigården i Svendborg. Sidste gang han er anlagt på Fattigården er i 1953, hvor han udskrives til arbejde efter 3,5 måneder. Hvad der sker med Holger efterfølgende, ved vi ikke.